Sådan. Jeg har sendt min. Ja. Hvad? Velkommen og tak. Kom ind for dig. Sådan. Kom ind for. Ja, det her der er fest. Ja. Var det noget med en lille kage? Ja. Så er det. Jeg kan ikke nu skrive. Vil du forsøge at skrive? Det vil jeg gerne. Ja. Så står en støtte ved herren her. Han vil med Nu skal jeg smage karen. Du siger, jeg